Ja, så kan vi byde den velkommen her til Københavns Lufthavn, hvor den lokale tid nu er 7 minutter over 7 om morgenen. Og det betyder, at vi er landet en lille smule tidligere end vores planmæssige ankomsttid. Af sikkerhedsmæssige hensyn så bedes du beholde sikkerhedsbæltet spændt, holde stolryggen, bordet og fodstøtten opslået. Holde midtergangene og nødgangene fri for håndbagage, indtil skiltet med sikkerhedsbæltet er slukket. Og du må nu gerne bruge din mobiltelefon igen. Når du forlader flyet, så bedes du være opmærksom på en eventuel niveauforskel mellem flyet og broen. Og når du åbner bagagehylden, så gør det forsigtigt, så bagagen ikke falder ud. Inden du forlader flyet, så bedes du tage et kig rundt omkring dit sæde, så du ikke efterlader noget ombord. Tobaksrygning, det er først tilladt, når du befinder dig i et rygeområde. Mine kolleger, jeg vil gerne takke dig for, at du har fløjet med SAS og Star Alliance. Vi er glade for at have haft dig med som gæst hos os her i løbet af natten, og ser frem til at se dig ombord snart igen. Indtil vi ses næste gang, så siger SAS mange tak og ønsker dig en fortsat rigtig god dag. Welcome to Copenhagen Airport, where the local time now is 8 minutes past 7 a.m. And we have landed a little bit ahead of our timetable. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened, keep seat back, table and footrest upright, and the aisles and emergency exit free of cabin baggage until the fasten seatbelt sign has been switched off. And you may now turn on your mobile phone again. We ask you to open overhead compartments carefully to prevent baggage from falling out. And please also check that you have not forgotten anything on board. When disembarking, observe a possible difference in level between the aircraft and the gate bridge. And smoking is only permitted in designated smoking areas.